Nu. Ja, så har vi så lige fået ham op at stå, Ines. Ja, det kan jeg se. Ja, så hvis vi lige... Hvis vi starter med at rive hans hoved af. Det lyder som en meget god idé. Han står rigtig godt på. Ja, sådan. Det var det. Og så kan vi jo starte med at undersøge hovedet. Og det er faktisk noget, jeg vil skrive op på tavlen, fordi at hovedet det er en meget vigtig ting i vores krop, da hjernen er. Så hvis vi lige finder kridtet. Der. Så vi lige skriver hovedet her på tavlen. Hovedet. Og det er et punkt, vi vil tage nu. Lige nu. Så hvis vi lige... Altså, vi kan se, at hans øjne er lukkede. Kan se. Det er sådan Ja, Anders. meget mærkeligt. Så Okay, jeg stopper.